Hej. Hej. Velkommen til Mogens Nasseby Restaurant. Restaurant. Kæmmerak. Jeg vil ikke have det. Men så, jeg skal anmelde den. Er det fordi, jeg er bøs? Okay. Er det noget imod bøs? Jeg skal anmelde restaurant Jamaica. Okay, så tager vi december. Det hedder Chimarat. Okay. Chimarat, er det det? Ja, hvad er? Vil du have en lille? Hvad siger du? Nå, jeg har drukket alle mine. Okay, kom nu. Kom her, der er der noget andet. Okay, yeah, vi har december her også. Ja, december, den ser god ud. Der tager vi det her, og så koger vi det. Og det tager 10 timer også. Jamen, jeg skal anmelde det her. Det synes jeg, det er virkelig bøsser her. Og kan du gå i din vej? Han siger lige, at han ikke kan lide bøsser. Nej, jeg kan godt lide bøsser. Nej. Nu siger han godt kan lide bøsser. Nej, jeg går hen. Det går ikke hjemme. Jeg går hen til Johnny-styrelsen. Jeg er så ikke bøsser. Han kan ikke lide mig. Det er jo ikke min skyld. Hvis den har jo, du kunne heller ikke lide mig. Nej. Jo. Nej, jeg synes, du kan ikke lide mig. Nej, jeg kunne heller ikke lide dig. Det sagde jeg jo lige, at du ikke kunne. Så går jeg bare. Okay. Kom med. Tak. Ja, altså. Og så er der assassiner. Ja. Og så er der blæge. Jamen, jeg skal jo så anmelde de her ting. Ja. Ja, og så jeg tror, at må jeg lige se en køkkener derude en gang? Ja, jeg må da. Det. Jeg kan godt se det herfra, men det ser fint nok ud. Altså det her, der har vi det køleskab. Det er tre. Og her der. Er du sikker på, at den ikke skal skrues helt op, hva'? Nej. Altså indtil videre, så får jeg mig fristet til at sige, at det her, det lugter meget. Og jeg føler mig fristet til at sige, at den ikke består særlig meget. Ved du hvad? Nu venter vi lige lidt. Men vi kan godt snakke om den bestillingelse, hvis det skal være. Nogle penge så. Velkommen til Krimi 5. Vi har i torsdags var vi ude med skjult kamera med Sundhedsstyrelsen ude hos restaurant Chimarat. Og vi har fået en masse dårlige anmeldelser om restaurant Chimarat, så nu vil vi prøve at ringe til ejeren. Goddag. Hej. Kunne det muligvis være dig, der var ejer af restaurant Chimarat? Hvorfor? Vi har fået en masse dårlige anmeldelser om din mad. Den har virket sur, har de sagt. Hvorfor? Hej. Ja, ejeren vil ikke lige snakke nu, men vi kan prøve igen senere. Vi prøver lige at ringe til ejeren en gang mere. Ejeren af restaurant Chimarat. Goddag, du snakker med Krimi 5. Ja. Ejeren gider ikke rigtig at snakke med os, men vi kan lige prøve en gang til. Goddag, du snakker med Krimi 5 igen. Ja, han gider ikke rigtig at snakke med os. Slut fra Krimi 5.
Nej. Skal en øl? Altså, hvis du vil, så kan du jo også pakke din øl, ikke? Altså, med den her fine øl. Nej, tak. Han var også... Fibbe? Han vil gerne... Han vil jo gerne have den. Han slår med den, ikke? Ja, men han vil jo gerne have den. Det koster kun... Fibbe! Kun nogle 50'er. Vi går. Er I sikre på, at I ikke vil have en god øl? Guldbanken. Ja. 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 Vi hader økologi. Nede, Fibbe. Den er urologisk. Hvad? Dumme hund. Det er altså frisk med nogle penge, så er det. Fibbe, Sofie. Ja, det er vel ikke økologisk, vel? De er også økologiske. Nej. Fuck af. De er da smart. Nej, gå væk. Det passer godt, okay? Se mand, gå væk. Jeg er lige gang. Nogle kartofler. Ja. Endelig, Fibbe. Sådan. Det føler jeg lidt siden. Ved du hvad, Fibbe? Nu køber vi en kider, der kommer ind. Ja. Nej, ja, de gør jeg nemlig. Ja. Vi har nogle pære kider, der fucking. Der er stadig nogle dejlige sår. Nej, kider, der fucking. Fibbe. Prøv at høre. Det er ikke noget til, ikke? Det er ikke noget lån. Nu skal jeg. Åh, der skal ikke noget sukker i. Nej. Har du stoppet fede sokken, så du dør, ikke? Ja. Ah. Gider det ikke, vi tænker dig. Skal jeg dø? Ja, det skal du, Filip. Nå, okay. Dø i morgen, ikke? Okay. Sådan er det. Også skal være rigtig fedt, ikke? Må jeg så gøre, hvad jeg vil? Ej, det her er også noget easy. Ja, du kan bare hoppe ud fra en vippe. Nej, Filip, kommer han igen. Nej, der skal ikke noget tykke. Nej, jeg... Nu skal jeg ikke, hvad jeg siger. Nogen kommer Er det fordi, at du er bange? Nej, det er fordi, du... Væk! Altså, er du... Bøs?
Ej, nej. Nu synes jeg... Bibe! Bibe! Nu går vi. Kom, Fibe. Skal jeg ikke have noget bacon eller? Nej. Fibe, han skal stilles op. Du skal ikke have bacon. Det er simpelthen sundt, ikke? Nej, bacon. Ja, jeg er sikker på, at Fili godt kan lide pølse. Ja. Kom, Fibe. Nej. Og det er nemlig... Nej, kom ikke. Fibe, når du ikke gør det her, det er ikke økologisk. Nej, det må jeg. Nå. Touchdown! En lille bølle for en lille bølle. Prøv at se, hvordan du har gjort, Fibe. Fibe. Fibe, nu kan du slippe. Fibe. Fibe. Ja, det skal jeg. Altså, Fibe. Det er derfor, man har en bil. Det er derfor, man skal kunne køre, uanset hvordan. Nu kan du ikke. Der er stadig nogle fly. Hvorfor? Jeg er i gang med at ruinere din egen bil. Nu har vi aldrig kunder her. Prøv at... Det er lige meget for Fibe. Nej, nej, fuck. Han er lige ved at blive tabt, ikke? Nu! Kan jeg snille det? Nej, ved du hvad? Fibe, Fibe, nu tager vi det roligt, ikke? Og nu synes jeg, vi skal gå hjem. Det kan også klæde. Skal vi hjem? Ja, så skal du halshuttes. Ved du, hvad det betyder? Nej. Fuck, du dutter det. Nej. Ved du hvad? Fibe elsker. Det er ligesom, der prøvede at koge første gang. Ja. Fanden, du er kun 4,5, ikke? Kom, Fibe. Kom, Fibe. Fibe, du vil gerne vende. Jo. Nej. Nej, det er chakker. Der er aldrig chakker på. Kom. Så går vi hen til kassen, ikke? Jeg må ikke få den, jeg så den nu. Sick. Kæft, du tog, Fibe. Vi har også Justin Bieber. Nej. Og hvor er sokkerne? Hvor er sokkerne? Nej, vi kan ikke have det. Ah, hej. Ved du hvad? Vi gider ikke have handle her. Der. Prøv at se, det er præcis ligesom det her. De mener. Kom, Fibe. Jeg har fundet af en. Nej. Bare stop, okay? Jeg gider ikke det her. Det er nok, det er lidt